Hvad hej alle sammen, mine damer og herrer, mit navn er Erik Bjerre. Som nogle af jer vil vide, så spillede jeg 10 år med Rocking Ghost fra 89 til 99, og derefter i 19 år med Sir Helme. Og det er jo blevet til noget 60'er og noget 50'er musik i mellemtiden. En del af de år, jeg var med med Rocking Ghost, det var faktisk sammen med Ole Trier, som sidder her. Vi kan godt give Ole Trier en hånd. Han er trådt ind her for nylig, og så er det jo så glimrende. Og herovre på den anden fløj, der har vi Søren Engel, som er i bad. Og vi har tørser. Søren Engel, som har været med i det her orkester i en del år, og som stadig spiller med James Rasmussen og tager rundt i vandet. Han har masser af det. Og alle de andre er jævnaldrende, der er kun Søren og Rejse med. Så har vi Peter Vittorff bag trommerne, skal vi også lige give ham en hånd for. Han spiller også med rockerband, så han er også vant til at spille sådan det her gamle repertoire. Og så har vi her på percussion, det er Claus Kahn, som spiller kongas og tamburin og go-klokke og alt hvad der er til. Jeg håber, I kan lide det. Vi starter med den her. 2, 3, 4. Så hold til, at han går ind.
Don't you tell, you never can tell. They furnished up an apartment.
Thank you.
fantastisk, selvfølgelig.